God tur, Nadia. God tur, forældre. Tak. Ej, det er flot det der. Det skal godt nok flot. Sådan der, sejt. Hæng på. Der er langt op her, pas nu på. God tur. Ej, det er flot, piger. Kom så op ad bakken. Det er godt. Kom så op ad bakken. Ej, hvor er du sej. Ej, hvor er du sej. Sgu godt. Op ad bakken. Ej, det er godt, Nadia. Hvor er det sejt. Ja, kom så, forældre. Nummer 5. Og nummer 6 i mål. Nummer 7 i mål. Og det er nummer 8 og 9, vi har i mål. Jep, god tur! Kom så, op ad bakken. Ud til rundkørslen og vende. Sejt løbet. Ud og vende ved rundkørslen. Stærkt løbet. Ud og vende ved rundkørslen. Godt løbet. Godt løbet. Det er godt det der. Ud og vende rundkørslen. Ud og vende rundkørslen. Sejt løbet. God tur ud til rundkørslen. God tur! Tak. God tur! Ej, det er godt løbet det der. Tak. Kom så!
Stærk løbet det der. Stærk løbet. Godt løbet. Hey. Det er sejt. Kom så, hæng på ham. Ja, det er godt det der ude til rundkørslen. Godt løbet. God tur. Ja, god tur. Tak. God tur. Kom så. Flot. Kom så, Niels. Det er godt. Han løber 6. Det var bare løgn. Nej, han løber en runde mere. Ja, tak. Okay, Erik. Flot. Og nummer 3 i mål. Yes, det var nummer 3 i mål. Og nummer 4 i mål. Nummer 4 i mål, han skal ikke have medalje. Sidste 1-6. Kom så. Ja, kom så. Sidste bæren er der nok, lad. På vej i mål. Og nummer 145 på vej i mål. Velkommen hjem. Leila, er du klar med en medalje? Stærk løbet. Tak. Godt. Så, Steffen! Kom så! Jep, velkommen tilbage. Det lykkedes jo at gennemføre flot. Kickback, den har en lidt speciel historie. Den har været i Finland sidste år med mig på den. Det gik godt i maraton. Der kørte jeg på 2 timer og 4 minutter. I VM. På en rigtig maratonrute. Den blev vundet distancen på 1 time og 24. De kørte med 80 i timen ned ad bakken. Nummer 126. Jamen, nu har du fået lidt historie, og jeg vil sige, ideen med sådan en kickbike, det er jo, at man kan simpelthen træne lige så meget, det skal være, uden at blive smadret. Man bliver træt, men man bliver ikke smadret.